I dag er vi taget til Aabenraa og skal lave et energimærke på VUC, som er en offentlig ejendom. Der skal altid foreligge et gyldigt energimærke på en offentlig ejendom, så det har vi til opgave i dag. I et energimærke beregner man hele bygningens energiforbrug, og deri indgår hele bygningens udvendige skal, lyskilder, ventilationsanlæg, cirkulationspumper, fjernvarmeforsyning, hvis der er fjernvarme, og isoleringsevnen i gulve, vægge og lofter. Hos Totaltjek laver vi tilstandsrapporter, energimærker og trykprøvninger for både privatpersoner og erhvervskunder, boligforeninger samt kommuner og offentlige institutioner. Du kan læse mere på vores hjemmeside totaltjek.dk.